I den her video, der er der lidt forskellige klip, både af droneklips, og jeg har også prøvet at lave hjemme i lejligheden nogle overgange, som jeg forsøger lidt redigering. Så det er bare en test. Jeg vil kunne rigtig godt tænke mig, hvis I giver noget feedback på det, for at sige, hvad synes I om det? Synes I, det er godt? Skidt? Er I ligeglade? Det må I meget gerne. Det vil være super. Men her er de næste par minutter eller lidt mere. Jeg er ikke helt sikker på, hvor længe det kommer til at vare, men der kommer til at være de her klip. Men tusind tak, fordi I ser med. Endelig subscribe, hvis I kan lide det, like, hvis I synes, det er godt. Og ses vi i den næste video. Hej hej.